Du sidder, og sådan, det er mere virkeligt, end når du sidder på en skærm. Jamen, fordelen ved, at teatret og skolerne samarbejder, det er jo, at i teatret, der får de den virkelige oplevelse. Der får de en oplevelse, som rører dem. Jeg holder meget af som lærer at bruge teaterforestillinger i min undervisning. Elever, de lærer meget forskelligt. Og jeg har opdaget gennem årene, at ting, som følelsesmæssigt optager dem, er også det, de husker bedst og bedst kan referere til efter en periode. Så jeg holder meget af at lave undervisningsforløb, hvor der indgår teaterforestillinger som en del af de aktiviteter, jeg bruger. Jeg synes jo, scenekunst i undervisning kan bidrage med, at man arbejder med nogle andre udtryksformer. Selvom teater langt fra er en ny opfindelse, så er der rigtig mange mennesker, som ikke har prøvet at være i teateret før. Og det, man oplever i teateret, det oplever man i et fællesskab og i et nærvær, som man ikke kan finde ret mange andre steder. Jeg bliver som lærer mere kreativ, fordi jeg begynder at tænke nye tanker, end hvis at alt skulle komme fra mig. Men det, at jeg får noget udefra, giver også, skaber nye veje og ny kreativitet i undervisningen. Altså for det første, så er det berigende, at man tilbyder sine elever noget, de aldrig har prøvet før. Hvis man går ind i en helt almindelig klasse, så har de allerfleste af dem været i biografen og rigtig mange gange, og en stor del af dem har aldrig været i teater. Så det er en meget stor oplevelse for elever at komme i teateret. Og det er jo berigende som lærer, at man kan være med til at udvide deres horisont på den måde og give dem nogle nye oplevelser. Jeg kan godt lide at se teater. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Det, som jeg sådan undervisningsmæssigt får ud af det, er, at de lærer at formidle for en større forsamling. De lærer at blive klar på et budskab om, hvad er det, de gerne vil have ud til det publikum, de nu har. Og så synes jeg, det er en stor kompetence, at man som almindeligt menneske i demokrati lærer at stille sig frem, og man tør være ved det, man nu kan vise og præstere. Det var anderledes ved at se en forestilling, som jeg arbejder med, fordi at, altså, jeg vidste, hvad jeg gik ind til. Jeg lavede et ret spændende forløb med en anden klasse på et tidspunkt, hvor at jeg havde fortalt i klassen en meget spændende fortælling, og hvor vi så efterfølgende så den samme fortælling på teateret. Og det var meget interessant at se, hvor optaget eleverne blev af de virkemidler, der var på teateret. I fjernsynet der sidder man bare og kigger på en skærm, og her der er sådan, det er mere sådan virkeligt, så det er lidt sjovere. Altså det elever oplever, når de selv arbejder med teater, det er jo, hvor svært det faktisk er. Hvor meget umage man skal gøre sig, hvor meget der er, man skal lære. Og det giver dem også meget stor respekt, når de så ser en teaterforestilling, fordi de meget hurtigt kan fornemme, hvor meget arbejde, der ligger bag. Det, som vi håber, eleverne får med sig hjem af at se en professionel teaterforestilling, det er en inspiration til at fortælle deres egen historie på en ny måde. Jeg tænker, at det har været den bedste oplevelse, jeg nogensinde har været på et teater. Ja, jeg arbejdede med en teaterforestilling med en, det var en lidt ældre klasse, det var en 8. klasse, hvor vi var inde og se forestillingerne, mens den stadigvæk var i prøvefasen, kan man sige, mens at skuespillerne arbejdede med den og udviklede den. Og det fik eleverne lov til at overvære. Senere var de så inde og se den færdige forestilling. Og der blev de medspillere på en meget aktiv måde. Altså de tog meget del i, hvilke valg der var taget for at lave forestillingen, og hvordan resultatet var blevet. Der oplevede jeg stort engagement. Jeg tror helt sikkert, at jeg vil gå meget mere i teateret i fremtiden. Som teater er det rigtig vigtigt for os at komme tæt på vores publikum og i dialog med publikum. Og det sker blandt andet ved samtaler før og efter forestillingerne, men også i det rum og det fællesskab og nærvær, der sker under forestillingerne.